Ja, så blev det jo fuldmånen i krebsens tegn. 2. juli 2015 har vi fuldmånen i krebsens tegn. Og krebsens tegn står jo for tryghed og for følelser, for omsorg og for kærlighed. Det er det her meget bløde, bløde tegn. Og det skulle denne fuldmåne jo gerne få til at virke, sådan at vi kan mærke, at man holder af hinanden, og man kan få tingene til at fungere. Nu er det sådan, at fuldmånen har nogle planeter på sig. Solen står sammen med Mars. Mars er jo krigsplaneten. Solen og Mars sammen, det plejer jo også at være en enorm handlekraftig energi. Og det kan vi ikke tage fra den. Altså Sol og Mars sammen, de vil noget, der bliver taget initiativ. Man bruger også sine albuer, man vil gerne komme igennem. Og når det står i krebsens tegn, så ligger der jo noget bagvedliggende, at det gerne må være på et omsorgsfuld måde, at det godt må være til gavn for andre mennesker. Månen, som jo er den ene del af fuldmånen, står jo så lige overfor i stenbukkens tegn sammen med Pluto. Og det er så to meget følsomme energier, dybdegående, intens, men også utrolig magtfuld. Så vi har en fuldmåne her, som er utrolig stærk, men som har Mars på den ene side, som man også kalder krigsplaneten, og Pluto på den anden side, som nærmest er verdenskrigsplaneten. Så det er jo ikke det letteste, vi har med at gøre. Denne fuldmåne har en trigon op til Neptun. Altså trigonen fra solen op til Neptun, og sextilen fra månen op til Neptun. Så Neptun afspænder denne fuldmåne. Neptun står i sit eget tegn, fiskens tegn, og den står i tiende hus, som er vores målsætning. Og målsætningen ligger i vandmanden, og vandmanden er jo det humane. Man vil gerne en hel masse for verden, og man vil fred og fordragelighed og næstekærlighed. Og det lyder jo simpelthen vidunderligt alt sammen. Altså lige bortset fra, om man nu kan finde ud af at samarbejde omkring det, når man nu har solen og Mars på den ene side, og månen og Pluto på den anden side. Så det vil nok blive et resultat, hvor man langt om længe finder ud af noget, vil jeg tro, med denne Neptun, fordi det er jo målsætningen og den humane planet Uranus, som styrer målsætningen. Så det er det, man vil. Og så er vi inde i en situation, hvor man vil kærlighed og hjælpsomhed og nytænkning og humanitet, men man slås om, hvordan man kommer til det. Det er jo lidt pudsigt. Men det, at sådan verden ser ud i dag, og når verden ser sådan ud i dag, så ser den også sådan ud inde i os selv. At vi vil kærlighed, og vi vil det gode for verden, at der næsten ikke grænser for, hvad vi vil for godt, for at gøre godt. Men vi er i tvivl om, på hvilken måde skal det være på Sol-Mars-månen i krebsen, altså den store omsorgsside, hvor vi virkelig bruger nogle kræfter, og her kommer jeg, og jeg styrer, eller er det på stenbukke-månen, hvor vi har månen sammen med Pluto, at det sådan er noget bagvedliggende, og vi kommer igen sådan ind bagved det hele, og vi faktisk har nogle rigtig store ambitioner om, hvad vi vil igennem med. Det er temaet for fuldmånen i krebsens tegn. Der er så mange grønne streger inde i det her horoskop. Altså blandt andet, som jeg lige har sagt, afspændingen til Neptun i sit eget tegn i tiende hus,
som er vores mål, som er vores regering, som er det, der styrer. Så vi kan godt være sikre på, at man prøver på at styre efter noget, der er virkelig godt og humant. Det kan man godt være sikker på. Det gælder inde i os selv, det gælder uden for os selv, det gælder alle steder. Men kampen for at gøre godt, kan gøre ondt. Fordi lige så snart vi kører ind i en kamp, det er mig, der har ret, det er mig, der bestemmer, det er mig, der styrer, eller også det er mig, der har magten og følelserne og folket osv. Denne kamp er det, vi skal have gjort noget ved her i denne måned. For ellers så kommer det til at handle om en magtkamp, som godt nok handler om, at vi alle sammen vil gøre godt. Og det kan ingen jo være tjent med, at vi bruger disse gode aspekter eller denne vilje til godt ved at bekæmpe hinanden, fordi at jeg kan gøre mere godt, end en anden kan gøre godt. Det hele temaet. Og fint er det, men kommunikationen er ikke den bedste, fordi Merkur, som står for kommunikation, står i det seje tegn tvillingen, men står i det 12. hus, som jo er det skjulte hus. Altså det er ligesom, at det man vil fortælle, det man vil ud med, det kommer ikke rigtig ud. Det er næsten ikke født endnu. Altså man har nogle fornemmelser af, hvad man gerne vil have formidlet ud, og hvad man vil gøre ved, men det kommer ikke rigtig ud. Men den gode vilje bag er der. Det er nogle fantastiske nye tanker, man har. Og man vil ekspansion, og man vil gudvil, og man vil være sød og rar og venlig osv. Det kan jo ikke lyde bedre. Men man skal altså lige passe på, at man også får det igennem. Og at man i sin godhed ikke kommer i krig, fordi den ene vil være mere god end den anden. Det er hele temaet for denne fuldmånen, fuldmånen i krebsens tegn. Saturn, som jo er den ene del af fuldmånen, fordi den styrer stenbukken, den står i 6. felt i skorpionen, sådan lige på kanten til at komme ind i skyttens tegn. Og når den står sådan lige på kanten, så vil sige, at Saturn er ved at sige farvel til skorpionen, som er dybde og intensitet, men også krig og magt osv., og vil ind i skytten, som er det mere åndelige og det ekspansive og det åbne og det ærlige. Den står lige der på kanten og skal sige farvel til det ene og goddag til det andet. Men har nogle røde streger, nogle kvadrater til målsætningen, hvad vi vil med os selv i det hele taget, og kvadrater ned til IC i løven. Altså IC er vores hjem, vores tryghed, vores familie osv. Og den er faktisk kun rød. Ikke? Altså, så vores mål er spændt op i, hvad vi vil og hvad vi ikke vil, og hvor vi vil sætte vores energi hen. Og den står i det 6. felt. Vi kan godt sige, at den er lidt syg. Altså, den er ikke op på dupperne, som den burde være. Den er afkræftet lidt. Den skal komme til hægterne på en eller anden måde, før at den kan slå igennem og sige, det der er målet, og det er lige præcis det, vi bruger vores positive kræfter på at få igennem. Og sådan er det med regering, og sådan er det med landet, og sådan er det med os indvendigt. At vi skal lytte rigtig godt efter vores indre, for at finde ud af, hvad er det i grunden, vi vil? Vi har alle muligheder, men hvad vil vi? Det ser ud som om, vi ikke har fundet rigtig ud af det. Og så er det utrolig svært, ligegyldigt hvor grønne vores streger er, at komme igennem med noget som helst, hvis vi ikke har overbevist os selv om,
hvad vores mål er. Altså vores positive mål. Fordi de røde streger snakker om de negative mål. Og de negative mål, det er selvfølgelig naboen, der har det. Så hvis det skal være en bekæmpelse af negative mål, i stedet for at give positive kræfter til nogle ganske udmærkede muligheder for at komme igennem, jamen så hjælper det jo ikke ret meget. Også selvom der er nye tanker, nye idéer, nye samarbejdsmuligheder. Uranus står i sit eget hus, ældehus, som har med venner at gøre og har positive aspekter til både til kommunikation og til målsætningen. Og målsætningen er styret af Uranus, fordi den står i vandmanden og siger nytænkning, nye idéer og ekspansion og goodwill og positiv økonomi, og vi vil alting rigtig, rigtig godt. Så alt i dette horoskop siger, der er så mange fine intentioner om alting. Og alt er muligt, hvis vi formår at samarbejde. Og det er der, de røde streger er. Hen over ascendant, descendant og selv og de andre. Mars og Sol, de er to ildtegn. De står godt nok i krebsen, de vil en masse godt. Men de ved også, hvad de vil, og det slipper de ikke rigtigt. Og på den anden side, der har vi vores følelser. Månen, som står med Pluto, som jo er en form for en destruktion, og i hvert fald en omvæltning, så det gør noget. Og i stenbukkens tegn, der står den jo ikke ret godt. Vel? Så vi kan sige, at det, der hersker over ascendanten og over solen, det står i det modsatte tegn. Og Saturn, som styrer det modsatte tegn, er den eneste, som rigtig har nogle røde streger. Så alt i denne måned handler om, hvor gode vi er til at samarbejde. Hvor gode vi er til at slippe de idealer, vi har. For det er egentlig de der grønne streger med de store idealer, som spænder ben for os. At vi ikke kan se igennem og slippe nogle af de idealer og se lidt på, hvad modparterne og de andre mener, og så prøve at finde den midte, som er fuldstændig nødvendig. Men nye tanker og nye idéer, det kommer der. Ingen tvivl om det med denne fantastiske Uranus, som vi har. Det kan godt være, at der også bliver sparket lidt til. Fordi Pluto har det ikke så godt med Uranus, men det er ikke noget nyt, sådan har det været nu i lang tid. Men Uranus styrer målsætningen i denne måned, så den vil fornyelse. Den vil en ny aktivitet. Den vil en ny ekspansion med en trigon ned til Jupiter og til Venus. Og den vil nye positive tanker, som er optimistiske og vil altså ligesom løfte på en eller anden måde. Så alt i alt kan vi kun være tilfreds med sådan et horoskop, hvis vi vel og mærke husker på, at vi skal have det igennem uden indre og ydre krig. Kommunikationen skal jeg også lige sige lidt om, fordi den står jo i 12. hus, og det vil sige, at der er en masse usagt, og der er en masse ting bag ved kulisserne, som man ikke hører og ser. Og selvom at der er grønne streger til det, så sker der en hel masse, som vi ikke rigtig har hold på. Og det gælder kommunikation og hvad andre mener, men det gælder selvfølgelig også vores egne tanker. Merkur er tankernes planet. Og hvis vi ikke har helt styr på, hvordan vi får dem igennem, vi har styr på vores tanker, Merkur, tanken står i sit eget tegn, tvilling, med fantastiske ekspansionsaspekter og nytænkningsaspekter. Men det er ikke sikkert, at det går helt op for os, fordi det ligger så ubevidst, hvad det er for nogle fine idéer, vi har. Hvad det er for nogle fine tanker, vi har til at ekspandere. Det er ikke sikkert, fordi at det ligger så skjult. Så hvis vi nu ransager os selv lidt og siger, jamen er vi helt sikre på,
hvad det er, vi vil. For er vi det, så skal vi nok komme igen. Ja, jeg er jo holdt som forstander på Væksthøjskolen, ikke? Og så nu er jeg jo sådan set pensionist. Men det kan jeg jo ikke rigtig finde mig i. Så jeg har sådan en masse ting, som jeg sætter i gang nu her. Så jeg genoplever mit gamle astrologiske firma. Sådan at man igen kan komme og få horoskoper hos mig, og det er både karma-horoskoper og fødselshoroskoper og samtaler og så videre. Og så laver jeg også en lille smule mere undervisning. Jeg starter en samtale-kriseterapeut-uddannelse, som går på en lørdag om måneden fra september i 3 år med eksamen, sådan at folk kan blive meget kvalificeret til at hjælpe andre mennesker. Og det er ligegyldigt, om man er lærer, eller man er læge, eller man er terapeut, eller hvad man er, eller bare vil hjælpe sine medmennesker, så kan man bruge den uddannelse i sit liv. Og så laver vi også nogle kurser i udlandet, nede i varmen, når det bliver koldt. Så det er min plan på nuværende, den starter jeg faktisk med det samme. Ikke i det store, som jeg har gjort før. Det bliver lidt mere afdæmpet, så jeg får tid til at skrive bøger. For det er jeg nødt til, der kommer så mange indstrømninger til mig på nuværende tidspunkt. Og jeg vil også så gerne, så det skal der også være plads til. Så jeg kommer nok ikke til at kede mig, selvom at jeg synes, det der med at være pensionist, det ikke helt er mig. Men jeg kommer ikke til at kede mig, det er jeg sikker på. Hvis I vil vide mere om det, så kan I bare gå ind på vores hjemmeside, den hedder storborg.dk. Og selvfølgelig kan I også altid ringe til mig.